Det er Alex. Velkommen tilbage til vores Sky Exchange 2 Lite serie her. Tak for alle jeres søde kommentarer og forslag og så videre og så videre. Jeg har gjort det her en del gange efterhånden. Read. Og så breedet de her, fordi det plejer jeg at gøre i min serie og sådan noget. Så det savnede jeg lidt at rende rundt og fodre alle de her gutter her. Ikke fordi de giver ret meget EMC. Jeg får ikke ret mange penge EMC værdi ud af det her. Men det er nu så hyggeligt at gøre, så det har jeg gjort. Og af en eller anden grund, så går de ikke væk fra det her felt. De her to, det er de første to, der er gået væk fra det der område derovre. Det forstår jeg ikke. Ja. Sådan. Jeg har fået lavet mig nogle nye ting. Efter vi fik sat enchantment tablet op der sidste gang, så har jeg enchantet en masse ting. Se, det er ikke ret meget værd det der. Men jeg har lavet mig en Fortune 3 hakke. Så når vi kommer til et sted, hvor vi kan mine ting, og så kan vi få mere ud af det. Jeg har fået Silk Touch på min skovl. Looting 3 på mit svær, Unbreaking og Efficiency på den der, og Infinity osv. Jeg har jo den pil her, sådan så jeg kan bruge min bue hele tiden, uden at miste pilen. Og sådan så når jeg samler pile op, for eksempel fra mobfarmen, så bliver det ikke blandet med den der pil. Og jeg kommer ikke til at putte den der ind i mobfarmen og mister alle mine ting. Så se, når jeg gør så her, så vil jeg have mistet den der pil, hvis ikke jeg havde renamed den. Så hvis vi fik sat det her op sidste gang, og jeg har brugt den en del, som I kan se. Nej, kan du? Ja, sådan. Væk med det. min armor har jeg ikke lavet. Jeg har bare puttet level 30 på dem alle sammen og fået protection og unbreaking. Så det er der ikke, det er ikke noget vildt med det. Men jeg har gået og tænkt over den her mob farm her. Vi får en masse gode ting fra den, og vi får en masse skrammel. Som I kan se op på væggen deroppe. Jeg skal hele tiden, hver gang jeg står i FK en halv time, så er alle de her kasser fyldt. Så skal jeg gå op og tage alle de her ting her, som jeg ikke vil have. Og så skal jeg gå herind og sælge det, og jeg får ikke ret meget for det. Men jeg tænker på, hvis vi nu kigger på for eksempel en stak af string, og gunpowder, og bones, og arrows, og rotten flesh. Det er det, vi får mest af alle de her ting her. Den der, I kan se, den anden linje, der er gul, der står stak 768. Det er dens EMC-værdi. 2.900 cirka, den der, den er næsten 800. 9.000, men prøv at se gunpowder. 12.200. Så når jeg sælger en stak gunpowder, så får jeg helt vildt mange penge. Eller EMC, eller hvad man skal kalde det. Og jeg er snart op på 2,5 millioner. Så jeg tænker, om vi ikke bare skulle tage og lave farmen om, fra at være en mobfarm, der spawner alle mulige ting, til kun at spawne creepers. Og vi kan også gøre, så den ikke spawner æderkopper, men det gør den mindre effektiv. Og nu har vi pladsen til, at æderkopperne kan falde ned. Og de dropper aldrig andet end string og deres øjne der. Det, der fylder alting op her hele tiden, det er, at vi får armer og buer fra de der elendige skeletter og zombier. Fordi vi har været her et stykke tid, så begynder de at have armer på. Så hvis vi forhindrer de to mobs i at spawne derop og hekse, fordi de smider også alle mulige ting, så der kun spawner creepers, og det er rimelig nemt at gøre, så vil mobfarmen kunne køre længere tid, uden jeg skal hjælpe den, og vi vil få meget mere gunpowder sammen, det der er allermest værd. Så det tror jeg, vi skal gøre på et tidspunkt i dag. Så er der også nogen, der har skrevet nogle kommentarer om, hvordan jeg får ink. Og det viser sig, at det er nemt at få en ink-sack. Jeg kan bare tage min Philosopher's Stone under charcoal. Det ved jeg faktisk ikke engang, om jeg har. Jeg kan ikke stave. Jeg har en charcoal der. Og så skal jeg min Philosopher's Stone her ind i den her. Sådan. Så skal vi have den i hånden. Tryk på C, og så putter vi den der ind i, sammen med den. Så får vi simpelthen to ink-sacks. Fedt. Eller så skulle vi til at lave en farm eller sådan noget. Det er cool. Så nu kan vi bare smide den der ind i. Der var en anden, der sagde, at jeg skulle prøve at lave noget, der hedder en kondenser. Og så har jeg selv tænkt over, hvordan får vi blaze rods? Fordi det skulle vi nok ind og hente inde i Nether. Men der er ikke nogen Nether fortress og sådan noget. Så hvordan gør vi det? Men det viser sig, at du kan faktisk få blaze rods ved hjælp af den her Philosopher's Stone. Så hvis vi tager den her sammen med fire af dem her, sådan, så får vi blaze powder. Okay, vi laver lige to. Ups, sådan. Og så den røg derud. Okay, så kan vi putte det der ind, og så har den lært det. Så skal vi bruge to af dem. Og så tror jeg nok, hvis vi putter dem ind sammen med dem her, ja, se, så får vi blaze rods. Det er jo rigtig cool. Så kan vi putte den ind og lære den. Og så kan vi tage den ud igen. Fordi dem skal vi bruge nogle stykker af. Og så skal vi have andre dem her. Bare lige vent. Vi
lave noget af det her om. Sådan. Og så hernede. Så kan man få de her IAP ender. Det er ligegyldigt, hvor mange vi laver, fordi den lærer dem bare. Og så har den lært det. Og så skal vi ikke rende og gøre det hele tiden. Så det var rigtig, rigtig godt at få det ud af vejen. Men den der kondenser der. Jeg mener, det er sådan en kiste her. Det er den her engine kondenser. Man kan også lave nummer 2. Den koster næsten 10 millioner. Så den tror jeg ikke, vi skal lave. Men den her, det er bare obsidian og diamant. Og så en alchemical chest, som er... Oh, hvordan får vi det her? Okay, det er cobblestone og charcoal. Okay. Vi prøver at lave den sammen for at se, hvad det er for noget. Så tager noget cobblestone og noget charcoal. Hvad var det ellers? Ah, det var den der. Så skulle vi have jern og redstone. Så iron. Oh, nej, klikkefeltet. Iron og redstone. Og hvad var det sidste, vi skulle bruge? Det var kul og diamant. Okay, så vi siger almindelig kul. Der. Fik jeg det af, det gjorde jeg. Diamant. Der. Så skal vi bruge noget stone. Det der. Og vi skal bruge noget obsidian. Og vi skal bruge en chest. Så jeg. Hvad der andet, vi skal bruge? Nej, det tror jeg ikke. Så det kan være, vi kan lave... Hvis vi går ind i den her, så kan det være, vi kan lave det her. Så vi starter med at lave sådan noget der. Så får vi 40 loam. Convalence Dust. Jeg ved ikke, kan man bruge det til andre ting? Det er Binding Rod. Jeg ved ikke, hvad de her ting der er. Nå. Py med det. Så skal vi have Medium. Det er det der. Kan vi bruge det til andet? Vi kan lave de der Divining Rod. Jeg ved ikke, hvad man skal bruge dem til. Og vi skal have High. Sådan. Har de EMC-værdier? Det har de. Så kan vi lære vores kasse det. Så skal vi samle den. Så får vi en alchemical chest. Lad os prøve at lave 2, fordi jeg ved ikke, hvad de gør. Hov. Okay. Wow. Det er en stor kiste. Kan man, hvis vi nu lader et eller andet ligge ind i den, og så samler den op. Nej, det røg ud. Okay, så vi kan ikke... Vi kan ikke lade tingene blive inde i. Okay, så har vi lavet den der. Så skulle vi lave den her energy condenser. Okay. Og hvis jeg husker rigtigt, hvad den gør, så er det noget med, at den kopierer ting. Så hvis jeg for eksempel vil lave en hel masse redstone, så kan jeg sige, lav redstone, og så koster redstone, det koster 64, så hvis vi putter en diamant ind i hernede, så tager den diamantens værdi og putter ind i kisten, og så går den i gang med at kopiere det der heroppe. Og se, ud af de der 2, der får vi så 2 stakke redstone, fordi det er så meget som en diamant er værd. Jeg ved ikke, hvad vi skal bruge den til, når vi nu har den her. Jeg kan tage det ud, jeg vil. I andres modpacks er det sikkert enormt vigtigt at bruge den der. Men jeg tror ikke, det er så vigtigt for os. Men det var fedt, at der var lige en, der gjorde mig opmærksom på det. Så tusind tak for det. Så kan jeg godt tænke mig at lave den her Mindstone her. Se, Mindstone. Den her. Hvad skal vi bruge til den? Der skal vi i gang med det her Red Matter og Dark Matter. Okay, så Books og Lapis, det har vi. Hvordan laver vi det her? Der skal vi lave Dark Matter, og så skal vi have de her. Og der skal vi bruge... Vi starter med kul. Okay, så vi tager kul igen. Mm-hmm. Sådan, og så skal vi bruge den der sten. Se. Og der skal vi så... Whoop. Så får vi det her. Alchemical coal. Røg stenen. Det kan vi lige lære den der ind. Sådan. Det skal vi nok bruge en hel masse af. Så hvis vi tager noget af det ud og bruger den her. Se. Jeg ved, at vi skulle op til den gule, lader jeg mærke til. Så der skal vi også have 4 ind i det. Så får vi det der. Lad os prøve at gemme en af dem og lave... Der var det gule. Okay, lad os prøve at lære den herinde. Sådan. Så skal vi bruge de gule der. Hvordan var det, vi skulle bruge for at lave det der? Vi skal lave det der dark matter. Så med de gule rundt om en diamantblok. Hold da op, okay. Så vi skal have diamant, som vi skal lave om til en blok. Okay, det kan vi godt. Så får vi brugt en masse penge nu. Det er der ikke lige noget, jeg gør ved. Og lad os lige lære den her at lave diamantblokke. Sådan. Og så skulle vi have 3 af dem, hvis jeg husker korrekt. 1, 2, 3. Så har vi lært dark matter. Det er sådan set ligegyldigt, hvor mange vi lærer den, fordi...
kan bare smide den derind i. Sådan, og så kan vi tage en ny. Og hvad skulle vi så ellers? Så skal vi have tre af dem for at lave en af dem her, hvis vi skal have flere af dem. Tre. Nu har vi 6, 8 i alt. Kan vi vide, om det er nok? Hvordan laver vi de der? Det gør vi ved hjælp af. Vi skal have nogle flere af de gule. Nej, dem har vi. Okay, lad os se, om vi kan gøre det her. Boop. Så kan vi lave en red matter. Okay, så lad os tage det her med tilbage. Og de her, de er dyre, som I kan se. Hvor mange skulle jeg bruge dem? 2. Okay. Og så skal vi have en lapis. Og book. Der skal vi også have nogle stykker af dem. Og kan vi så samle den her ned? Aha! Mindstone. Sucks nearby XP orbs into the mindstone. Okay. Så kan vi putte resten af det her herinde i. Det tror jeg ikke, vi skal bruge lige nu. Vi skal lave noget, der hedder en pedestal. Nej, hvordan er det nu? Hvor er den her henne? Den er der dark matter pedestal. Obsidian, dark matter. Okay, så vi skal have en dark matter block, du godeste. Okay, det kan være, vi venter med det. Men den her i hvert fald, den kan jeg trykke på, hvad er det, M, på skift mode. Og så spiser den så det XP, jeg har på min krop, hvis man kan sige sådan, og putter ind i stenen. Så kan jeg trykke på M igen for at stoppe den. Og så hvis jeg shift højreklikker på gulvet, så kan jeg tage en level ud af gangen igen. I kan se her, nu er der 6800. Nu er der 6500, jeg tager 100 XP ud af gangen. Okay, så den kan vi bare lade suge min XP, og så kan vi putte den i en kiste. Og den kan vi så stille på en pedestal her, så vi ikke skal stå og samle XP'en op hele tiden. Men den der pedestal, den er godt nok dyr at lave. For meget har vi tilbage nu. Jeg ser, at vi har brugt 1 million på at lave det her. Det er ikke så godt. Jeg kunne også godt tænke mig at lave vinger, fordi hvis vi kan flyve, når vi skal op og fikse det der, og når vi skal gøre andre ting rundt omkring på øen, så vil det være fantastisk. Jeg vil se, om jeg kunne lave den der kige nu. Den her. Okay, så skal vi have feather. Sådan. En feather. Og så skal vi have ink sacks. Og book. Sådan der. Og så kan vi så samle dem. Og så får vi de her. Og okay, det var måske lige mere, end vi havde brug for. Men nu har den lært dem, så... Sådan der. Så kan vi putte resten ind i der. Så skulle vi have... Hvad skulle vi ellers have til den der? Så skal vi have den der key, som er upgrade templates. Det tror jeg nok, jeg har herovre. Yes. Så skulle vi have guld. Gold. Vi skal bruge den der og den der. Og så kan vi lave den første nøgle. Dem skal vi bruge 2 af. Sådan. Fordi vi skal bruge den til at lave den anden nøgle nemlig. Så har vi de 2 nøgler, vi skal bruge. De er rigtig vigtige, de her nøgler her. Så den her... Når den er tændt, så når jeg samler XP op, så får jeg dem ikke selv, så ruer de bare direkte ind i stenen. Så hvis jeg kigger på den her, så står den bare og samler det XP op. Og så kan jeg så lægge den fra mig. Jeg kan for eksempel putte den ind i min pose her. Og så selvom jeg dør, så har jeg så ikke mistet det XP, jeg havde på mig. Så det er rigtig fedt. Nu har vi de her nøgler her. Den ene af dem, den viser, hvad der er. Det er den, der hedder Quantify Key. Den viser, hvor mange items der er i hver skuffe, og den anden kan vi så låse skuffen. Og det betyder, at hvis jeg for eksempel tager alt gunpowder ud af den her, så ved den, at der kun må komme gunpowder i den, så putter den ikke noget andet i på et tidspunkt. Det kan være meget smart, hvis du har noget, hvor du tager alting ud af en skuffe, og så vil du gerne have, at det kun er det, der kommer i fremover. Så det var i hvert fald nogle af de ting, vi skulle kigge på i dag. Jeg var glad for at få lavet de her 2 nøgler her. Dem kan vi lige lægge herind, dem skal vi ikke rende rundt med. Vi kan egentlig også bare putte dem i vores guldpose her. Det er derfor, jeg har lavet den, så vi har alle vores ting på os hele tiden. Så det gør jeg bare. Jeg har også lavet nogle ekstra de der transmutation tables der, fordi det er simpelthen det er rart, at hvis jeg er et eller andet sted, så ikke skal løbe tilbage hertil for at få lægge tingene fra mig. Men jeg vil lige finde ud af, hvad vi skal lave resten af afsnittet i dag, og så er jeg tilbage. Jeg tror, det vi skal gøre i dag, det er at se, om vi kan få ordnet den her mob frem her, så vi kan få slukket for den. Jeg vil lige se, om vi kan komme hele vejen her. Vi kan lige stige på bagefter. Vi skal finde en eller anden måde, vi kan komme ind i den og fjerne de monster, der er derinde. Uden at de fjerner os, hvis man kan sige det sådan. Okay. Vi skal nok se, om vi kan gøre noget i retningen af det her. Og så er jeg lidt bange for at lukke monsterne ud. Men vi bliver nødt til at have en måde at komme ud igen på. Okay. Og creeperne er de værste, fordi de resten kan vi håndtere. Sådan. Okay, der var en creeper der. Løb!
Se om han kommer ud. Fordi vi skal ind og have, vi skal ind og have slået alle monsterne ihjel, der er herinde. Fordi vi skal gå og arbejde herinde. Og det kan vi ikke, så længe der er monster herinde. Så. Okay, der er en heks derovre. Det gør ikke noget. Hun kan ikke gøre sådan noget. Det er en god bue, den her. Den burde kunne håndtere det her uden problemer. Det vi nemlig skal have gjort herinde. Lige sætte noget lys op. Det er, at vi skal have gjort sådan, så der kun spawn creeper herinde. Og det gør vi ved at sætte trapdoors på loftet over det hele. Wow, væk med dig. Er der noget derovre, jeg kan ikke se? Nej, væk med dig. Oh, dø. Sådan, okay. Gør lige sådan her, så vi kan komme her og se. Ja, de går bare ud over kanten, så det er fint nok. Vi skal bare ikke have, at de springer i luften op og ødelægger det hele. Et par blokke gør ikke noget, men det ville være træls, hvis vi skulle til at lave et nyt vand og sådan noget. Så. Men nu kom vi i hvert fald ind og ville optage det her, fordi hvis nu det gik galt, så ville det være... Så vil det være underholdende at se det hele springe luften i hovedet på mig, som det har gjort så mange gange efterhånden. Og det lader jeg til godt at kunne lide. Der er et eller andet med at se dem, man ser spille fejl en gang imellem. Det kan godt være sjovt. Okay. Lad os lige komme af med de her ting her, som vi ikke skal bruge. Sådan. Godt. Det vi så gør for at forhindre andet end creeper i at spawn herinde, det er, at vi tager trapdoors. Og så skal vi have dem over det hele, så vi skal lige have dem her væk. Som vi må gøre, så vi kan komme ud til sidst. Men så ser du trapdoor over det hele herinde. På nær hen over vandet, fordi der kan ikke spore noget alligevel. På alle blokkene, der er herinde. Og jeg har taget en masse trapdoor med herop. Det gør, det er, at hvis I kigger her på min karakter, og jeg lige tager min hat af, så er det lidt nemmere at se. Så er der luft ovenover mit hoved, det vil sige, at jeg kan hoppe. Det er lidt svært at illustrere, men I kan se, at jeg kan hoppe en lille smule. Hvis jeg går ind under her, nu kan jeg slet ikke hoppe. Og det er fordi, at her er der fra gulvet op til loftet, er der præcis 2 meter eller 2 blokke højt. Herover er der præcis 1,8 blokke højt, og spilleren du spiller, han er 1,8 høj. Og det er creeper også, hvorimod skeletter og zombier og hekse, de er mere end 1,8 blokke højt. Hvor højt de er, det ved jeg ikke helt, men det er ligegyldigt. De er mere end 1,8, og så kan de ikke spawne herinde. Edderkopper kan stadigvæk spawn herinde, fordi de er kun en blok høj. De skal stadigvæk bruge 2 høj plads for at kunne spawne. Det vil sige, hvis du laver en farm, hvor der kun er en høj, så vil der ikke spawne edderkopper derinde. Der vil ikke spawne noget som helst derinde. Der skal have 2 pladser høj for at få monster til at spawne. Så jeg vil lige sætte dem her på over det hele. Man kan ikke putte den på, mens du står der. Fik vi det over det hele derovre? Det tror jeg, vi gjorde. Og så kan vi komme tilbage. Altså, jeg har 4 tilbage, og det er de 4, vi mangler herover. Godt. Så jeg vil lige putte det her på over det hele, og så skal vi have lukket igen, og så se. Så burde der kun komme creeper og edderkop ud af den her. Og så slipper vi for de der elendige mobdrops, som buer og armer og alt det der, der bare fylder, og som ikke er noget værd alligevel. Så jeg gør lige det her, og tilbage om 2 sekunder. Så vi er færdige med det her. Bare lige have taget de sidste fakler ud. Der er nu trapdoors over det hele. Vi skal lige have lukket her. Sådan. Og så havde vi 4 tilbage, som der manglede her. Så det passer perfekt. Jeg har taget mange flere mand, jeg skulle. Men det er bedre at have for mange end for få. Så kan vi lukke der. Så skal vi ned på en eller anden måde. Hvordan gør vi det? Kan vi gøre sådan her? Ja, den der stolpe her, den skal vi have taget væk igen. Vi må hellere sætte nogle fakler her, eller så spawner der bare ting. Sådan, og så kan vi lave et ladder drop. Okay, og så holder du bare ned. Øj! Okay, det gør ikke noget. Jeg har feather falling. Nej, det har jeg ikke engang. Jeg har bare protection. Okay, fedt nok. Nå, nu burde der ikke komme andet end... nu burde der ikke komme andet end creepers ned nu. Hvis der spawner noget deroppe. F3, entities. Så jeg kigger på det der tal. Det er, hvor mange monster eller hvor mange entities, der er der, hvor jeg kigger. Så der er 7 deroppe lige nu. Den skulle gerne komme op på 50-60 stykker i løbet af ikke ret lang tid. Vi kan lige prøve at sove, selvom det gør nogen forskel. Det burde det ikke, fordi der er ikke andre steder i verden, de kan spawne, end oppe i den der mobfarm. Så lad os prøve at kigge derop nu. Der er stadigvæk kun 7. 11. Er det begyndt at komme ned? 15. 16. Hvor er der kommet et skelet? Hvorfor kom der et skelet ned? Der kom et skelet mere. What? 13. Hvor kan de spawne henne? De burde ikke kunne spawne derinde.
Det forstår jeg ikke. Der var et skelet mere. Nu er det her jo version 1.10.2 af Minecraft, så det er ikke sikkert, at den ændring, jeg havde håbet på, den er aktiv i den her i den her modpack. Altså at creeper kun kan spawne, hvis der er højt til loft, eller hvad man skal sige. Det er snakket om før. Det er ikke sikkert, det virker i den her udgave af modpacken. Lad os lige komme af med det her. Jeg har puttet den her ind igen, Mindstone, fordi jeg løb, hvis jeg tager den ud, så mister jeg rigtig meget. Og jeg tænkte, at jeg ville lave den her Angel Ring her. Og den koster omkring 2,5 millioner EMC. Så jeg putter den anden der ind i igen. Den her, den gør, at vi kan flyve. Men der skal vi bruge de her Resonating Redstone Crystals. Og der skal vi bruge noget, der hedder et Assembly Table. Hvordan laver man det? Laser Assembly Table. Jern og en half slab ud af lys. Jeg skal garanteret have strøm til den. Jeg ved ikke noget om det her. Så det må vi kigge på et andet afsnit. Men det her, det er ikke gået helt efter forventningen, fordi der kommer stadigvæk... Jeg har håbet på, at der kun kom de der ned. Skal vi virkelig op og kigge igen? Jeg ser, der kommer stadigvæk... Jeg har gjort det her tidligere, som I måske kan huske. Jeg har da kigget med et stykke tid, at jeg har lavet creeper farme før. Men det her var de nyere i 1.11.2 eller 1.12.2 af Minecraft. Og den her udgave af Minecraft her, den er jo noget ældre. Så lad os lige prøve at kigge ind. Ja. Okay, så skeletter. Jeg ser ikke nogen zombier derinde. Nej. Ingen zombier. Men der er stadigvæk skeletter. Og det havde jeg sådan set håbet på, at der ikke ville være. Men det kan være, at vi ikke får så meget armor, så, men det værste, det er jo faktisk alle de buer, vi får, og det får vi fra skeletterne. Og jeg har da glemt en, fakkel derinde. Det er ikke bare typisk meget at glemme en fakkel inde i en mobfarm, sådan. Okay, men det virker ikke helt efter hensigten, men det virker måske en lille smule. Okay, du kan også bare falde ned og en tumpe. Okay. Nå. Det var lidt et bust, men vi kan jo ikke vinde hver gang. Okay, vi fik en penge. Yay. Den her, kan vi egentlig putte penge ind i den? Får vi noget af det? Kan vi duplikere dem? Det kan vi ikke. Kun duplikere ting, der har EMC-værdi. Okay. Godt nok, så lad os putte det der fra os. Nå, nu får vi ikke nogen zombier. Det vil sige, vi får ikke noget rotten flesh. Men vi får stadigvæk alt det her. Ej. Og hekse får vi også stadigvæk, kan jeg se. Det var lidt en bust. Men nu ved I det, så behøver I ikke gøre det. Det er lidt trist. Jeg synes lige, en sidste ting, vi skal prøve at tjekke, det er, at vi skal prøve at lave sådan en Aether-portal. Der skal vi bruge Glowstone. Så vi tager noget af det, og så skal vi bruge Water Buckets. Jeg tror ikke, vi går der ind i dag, men det vil være cool lige at se. Så hvis vi lige tager noget... Spruce. Tager noget af det der, og noget af det der. Okay. Og så er vi udvider her. Jeg tænker bare, at vi sætter den herovre, fordi vi har en portal herovre i forvejen. Så hvis vi går ud her, 3, 4, jeg ved ikke om den larmer, 2, 3, 4, det kan være, at vi skal tage sådan en bygge wand der, en wand of byggeting, den er dejlig, så siger vi bare 1, 2, 3, 4, er det godt? Nej, det er godt nok, vi gør bare sådan her, så skal vi, det kan være, at vi bare skal gå hele vejen derover. Det tror jeg, vi gør. Så vi tager det her væk. Og så tager vi det her herover en mere. Og så kan vi tage den der væk. Den der. Og så måske her. Ej, vi skal nok have det der væk, så. Ja, lad os gøre det. Hej, det er ellers godt. Får jeg læst nogle gode bøger, nyder jeres ferie og weekend og alt det der. Sådan, så skal vi have nogle af de her fences. Sådan. Der. Det er ikke meget, jeg bygger, så I må lige bære over med, at jeg lige bygger det her på cam. Vi skal have nogle fakler sat op, ellers så spawner der bare ting. Vi skal have en der, så skal vi, det er godt nok sikkert.
sætte ind der i midten og derover. Fordi hvorfor ikke? Så skal vi lave den her portal, og den er... Jeg ved ikke, om vi kan lave 3 brede. Det kan vi prøve. Jeg ved, man kan lave den 2 brede i hvert fald. Jeg ved ikke, om man kan lave den 3 brede. 1, 2, 3. 1, 2. Så er det 3 høj, og så skal vi en mere over. Sådan. Og så skal vi hælde vand i den. Aha! Det virkede. Fantastisk. Det her er en portal til den dimension, der hedder Aether. Og der er ingen grund til at lyse op med fakler, fordi den er lavet af glowstone. Okay, lad os lige smide de her ting fra os. Sådan. Vi skal ikke have dem der. Den der kan vi ikke... Den kan vi ikke komme til at smide ind i alligevel. Så det er godt. Ja, den der skal vi ikke bruge længere. Okay. Vi kan lige tage et hurtigt smut ind i den. Jeg ved faktisk ikke. Det kan være, jeg lige skal... Ej, pyt med det. Det er bare XP. Jeg kunne putte den i den der sten der, men så skal jeg tage stenene ud, jo. Lad os lige prøve at se herovre. Ja, prøv at se, hvordan det fylder op. Det er alle de der buer der. Ej, var det irriterende, det ikke du ud det der. Men sådan er det jo nogle gange. Så må man prøve ting, og så virker det, eller så virker det ikke. Og det gjorde det ikke i den her tilfælde. Det her tilfælde. Øvbøv. Nå, lad os prøve at gå ind og kigge. Vi har... yes, vi har, hvad vi kan bruge her. Hvad skal jeg gøre? Skal jeg bare stille mig i den? Skal jeg holde shift ned? Hallo? Det tager lige lidt tid, den skal generere en ny dimension, jo. Hvis ikke I har set Aether før, så er det en rigtig fed, en rigtig fed dimension. Nej. Nej, det gør du ikke. Den puttede mig ovenpå en... Det der er en sky. Jeg kan ikke huske, at man kan gå på den. Jeg har fået en bog. Book of Lore. Og jeg har fået en ply. Parachute. Lad os prøve at tage en af dem her ud. Det er sådan set derfor, jeg tog dem med. Fordi hvis nu... Så kan vi gøre sådan her. Fordi jeg ved ikke, om vi kan... Jeg tør ikke gå på dem der. Hvor er vi hen? Hov. Der er et palads eller et eller andet deroppe. Okay. Godt. Så kan vi lige lave, så vi i hvert fald kan komme ud. Er der noget map her i J? Nej, det er der ikke. Jeg ved ikke, er der noget map? Nej, M. Det er noget andet. Jeg tror ikke, der er noget map med den her pack. Er der noget om på den anden side? Hov, der er flere af de her skyer. Samler jeg dem op? Hov, der kan man bruge dem til. Nej, det kan jeg ikke se. Men her skal vi i hvert fald ind og undersøge. Det er et meget anderledes sted. Der er også noget derovre. Jeg ved ikke, om vi skal prøve måske næste gang og se, om vi kan lave den der ring. Jeg havde håbet på, at vi kunne sørge for at få en masse ekstra gunpowder ved at gøre det der trick, jeg gjorde i dag. Men det lader ikke til det. Det var lidt ærgerligt. Men vi skal op og se, hvad det der er. Vi skal op og se, hvad det der er. Men vi har ikke tid til det i dag. Det beklager jeg. Så jeg vil lige... nu kommer vi i hvert fald lige ind og kigge. Der er en masse andre monster. Der er en masse andre ressourcer og sådan noget herinde. Så det bliver spændende. Lad os prøve at se, om vi kan komme hjem igen. Vi kan bare lade den der stå. Det gør ikke noget, at den er herinde. Kommer vi hjem? Det gør vi. Fantastisk. Og der er også Deep Dark. Lad os se, hvordan er vi laver den der. Så skal vi have cobblestone. Det er ikke sådan, man staver til cobblestone. Sådan der. Og så skal vi gøre sådan her. Boop. Jeg kan ikke huske, hvor mange af dem vi skal bruge. Kan vi have det i MC? Det har jeg MC. Okay. Putter vi den der bare derind. Deep. Dark. Vi skal bare have 8 af dem der. Okay. Cobble. Sådan. Og så skal vi crafte dem rundt i den her. Og så får vi en portal til Deep Dark. Så kan vi smide dem her ind igen. Det der Blue Aether Cloud, der, det ved jeg ikke, om vi får brug for. Lad os lige flytte den her. Fordi den står lidt i vejen nu. Vi har en lige derovre. Jeg ved ikke, om vi skal gemme en her et eller andet sted. Vi skal ikke derind. Jeg tror aldrig, vi skal derind igen. Altså ind i Nether. Den går der med den her. Den går i stå. Nej, ikke helt. Det her, det har jeg godt nok gjort mange gange. Vi er også ved at 226 buckets. Og 450 af de der... af de andre der. Af de der coal der. Så det er rigtig fedt. Lad os se, hvor skal vi sætte den her hen. Jeg har også fået en parachute. Jeg må hellere putte den i den her, sådan så jeg har den på mig. Og det samme kan vi gøre med det her cloud. Hvad var det, jeg åbnede der? Det var den der. Okay, jeg ved ikke hvorfor. Nå, pyt. Skal vi putte den? Vi kan putte den her i gulvet et eller andet sted.
Nej, der. Eller ja, det kan vi godt. Jeg er meget beslutsom, som I kan høre. Okay, der, fordi jeg tror bare, man skal stå ovenpå den, og så sker der et eller andet. Og så skal den også generere en dimension. Og herinde ville det også være rigtig godt, hvis vi kunne flyve. Okay, og der er altid en lighting glitch herinde, så man skal opdatere lyset. Så. Og her er vi op i Y179 her. Så hele Deep Dark, den er dybt nedenunder os. Og heroppe er der ikke andet end... her var der ikke andet end bare sten og sten og sten og sten. Men det her, det er et godt sted at slås mod Witherbossen, faktisk. Og jeg tror måske, vi snart kan slås med ham. Hvad er det, vi skal til? Wither. Vi skal lave de her skeletons her. Og der skal vi lave skeleton skulls, som er nemmere at lave. Og rundt om skal vi have de her block of charcoal. Og det er derfor, jeg har samlet det her charcoal i så lang tid. Det er så, vi kan lave de her block of charcoal. Og vi kan lave de her Wither Skeleton Skulls. Dem kan vi nemlig bruge til at lave Drop of Evil, så vi kan lave vores mob farm endnu bedre. Og de kan også bruges i en eller anden generator til at lave strøm. Okay. Men vi skal ikke her ind i dag. Vi skal ud igen, og så skal vi have afsluttet det her afsnit. Men det er godt lige at få åbnet de her dimensioner og set, hvor de er henne, og at de rent faktisk virker. No. No. Alle mine ting. No. Okay, den der, den skal vi have flyttet herhen, tror jeg. Fordi man skal stå på den et stykke tid. Kan jeg... Prøv lige vent. Kan jeg se mine ting? Jeg vil lige sove. Lige simpelthen, vi kan se mine ting dernede. Det ville være rigtig godt. Jeg skal have en blok. En anden blok. Lige vil være der for en. Prøv lige vent. Har jeg en grav? Jeg tror, jeg har en grav dernede. Ja. Okay, det betyder, at jeg kan bruge tricket med en spand vand, og så svømme ned til den, og så og hente mine ting på den måde. Ja, den er dernede. Okay. Men det vil jeg simpelthen gøre off-cam, fordi det er noget værre bøvl, og det tager lang tid og sådan noget. Så vi stopper bare her for i dag. Det var en lidt trist måde at stoppe på, men det er der ikke nok at ved. Så... Tusind tak, fordi I kiggede med. Kan I passe rigtig godt på jer selv og hinanden. Hvis I kunne lide afsnittet, så ved I, hvad I kan gøre. Så vi ses. Hej hej. Wee.